supportere dig lidt her. Men du må lige klare dig de første minuts tid eller to. Det lyder helt fint. Men der ved du jo også godt, der er noget at passe på. Så det behøver jeg ikke at fortælle dig. Time left. There is 19 seconds left of session. Ja, det behøver du ikke. Men altså heldigvis så starter vi foran MX5'erne. Så vi starter bare i bunden af vores klasse. Så kan det da kun gå fremad. Men første omgang... Ja, det er så grundigt, der sker et pile-up der, at man lige kunne få brug for at få en channel. Briefing om, at der er noget at passe på. Nu kommer Martin også, kan jeg se. Hallo. Hej Martin. Kommer lige til tiden. Jeg har 10 sekunder til grønt flag. Kongen. Ja. Jeg prøver at holde god afstand her på første omgang. Vi skal lige have spredt ud, inden vi går i gang. Yes. Held og lykke her også. Ja, i lige måde. Jeg er lige væk i 10 sekunder, så kommer jeg på igen. Er det på en hoste? Nej, det er officielt. Okay. Kim ved, hvordan du kommer ind på det. Ja, det er nok svært. Ja, jeg kan se tre gange, vi er på. Vi er gået i gang. Okay. Og vi starter sidst i klassen. Jamen, så kan vi jo ikke blive ringere placeret, end vi startede. Kim, kan du guide mig ind? Til vores session? Yes. Da jeg kom ind under My Team Sessions, der skulle jeg tage den nederste til mig til 3. One faster car behind. Yes, got it. Det var en position op, en der spandt. Perfekt. Så tror jeg, vi er 35. Nej, 36. Mere op ad. Eyes forward. You have one. Nej, for helvede. You have two closing. Eyes ahead. For fanden, nogle tumper, mand. Åh, så kører de sammen op foran. Jeg bremser og undviger, og så kan han ikke styre sin bil, fordi der er en, der lige har ramlet lidt nærmere. Ja, men højre. Prøv at se, hvordan du mærker. Der er lidt skade front højre, når du mangler hjelmen, men vi må lige prøve at se, hvordan den føles. Det er så surt, også fordi for 2 uger siden i Formel Renault, der gjorde jeg akkurat den samme rundvej, så meget jeg kunne, og det var stadig ikke nok. Men den føles nogenlunde. Yes, nu må jeg bare tage en derfra, altså. Det er jo noget af det, som du ikke umiddelbart kan planlægge dig ud af. Du kan jo kun gøre så meget, som du nu kan. Ja. Det er rigtigt.
Men umiddelbart ser hjulen ud til at sidde godt nok, så den burde føles ok igen. Som I siger, det kan da kun gå fremad for nu. Umiddelbart er der fin traction. Jeg tror, at den mangler lidt topfart, hvis det er. Det er heller ikke voldsomt vigtigt på den bane der. Jeg beklager, at jeg ikke lige skrev tilbage tidligere. Jeg har været til fokusstævn hele dagen. Det skal du ikke tænke på. Men jeg kan se, at jeg er allerede ved at hente trafikken igen, så i trafikken kommer jeg ikke til at miste tid på grund af min skade. Det er kun, hvis jeg ligger i fri luft, tror jeg. Yes, yes. Vi ser lige, hvordan det ser ud. I kan nok se bedre end mig, hvor meget tid, vi skal bruge i pitten, hvis vi går ind. Jeg er tæt på at skulle skifte gear de samme steder, som jeg normalt gør. Simpelthen det er nødvendigt med en spotter for mig, der er lige 10 sekunder længere op ad vejen. Hvis det er muligt. Ja, så småt lige ved at få kameraet stille her. Åh, det er da parkeret, hvor jeg kommer ind på, der er der ikke så meget som en bil her. Nej, Martin, så er du nødt til lige at gå ud igen, og så kig på listen. Der er sådan tre prikker, der kan man se, hvornår serveren starter, og den skal stå til 1400 GMT. Modtaget. Jeg har også været inde og se på sådan en. Men Egil, som du nok er klar over, så ligger I et tog på 4 lige nu, hvor du er den sidste. Modtaget. Time. Klokken er 16.25. GMT start 13.53. Det er ikke den, Martin. Der skal være en, der hedder 1400. Got it.
268 kører vi endnu. Ja, det er ikke meget forkert fra, hvad den gjorde før, også når du ligger i draften der. Den kommer højere op her ned ad bakken. Det er godt nok, shit man, ligge i 250, ja. Og så fire biler så tæt. Ja, der var en lille kontakt med den blå, den søge. Det var derfor, at han røg i græsen. Men nummer 37 til 27 på en omgang, og har fået skade og var ved en brud. Ja, så ligger du faktisk aktuelt 26. Ja, det kunne være meget værre. Har I set Bernd Schneider i den der Mercedes der i Blancpain? Nej. Og Martin, lige til info, så må du ikke sige noget om Formel 1, for Egil, han er i flytilstand, hvad angår det, så han ser det senere. Ah, okay. Ja, og måske holde sniksnak til minimum. Ja, det kan vi. Det er sådan, at vi kan ikke. Ja, men Martin, vi kan heller ikke nå at sætte Vesperlists op, så vi kan jo rigtig få, så vi kan snart ud og ind. Nej, det er med på. Men vi kan jo nå det til næste mandskab. Helt sikkert. Det er jo selvfølgelig en mulighed. Er det 6 timers? Af 4. Okay. A race start 16:15, ikke? Og det er vist omkring. Jamen, det er godt kørt, ikke? Du gjorde også, hvad du kunne for at stræde sådan. Ja, men han havde ikke noget fart i den bil der. Han kunne lige så godt have givet op. Det kunne jeg sagtens ikke. Han ville have tabt mindre tid ved at lukke mig forbi, men det ved han jo ikke, da det stak. Han er spændt, han har haft kontakt med ham bag ved dig, så der er blevet luft bag ved dig nu. Fedt. Position by attrition. Ja. Men det var da godt, jeg nåede at komme forbi ham så, inden han spændte. Ja, altså det var sådan, han taber den lidt og kører lidt sidelæns. Så det var en forholdsvis mit kontakt, men det koster stadigvæk tid for ham, der var bag i vej.
med Kyusoglu i bilen foran. Han kører vist nogenlunde fornuftigt. Han tror, jeg har kørt med ham før. Ja, men det kan godt være. Men du kan også se lidt længere frem, når der er lidt lige, så har du en hel del bilen foran. Så det er ikke sådan, at vi er helt fuldstændig tabt af vognen. Nej. Men bilen kører sådan så fint nok. Super. Gul flag. Er du på Egilæge? Ja. Okay, så går jeg frem til den der flok på 4, der er længere frem. Ja, det har jeg været, og den springer fandme i det en gang med. Men jeg er tilbage på Egil. Jeg mangler lidt i toppen. Jeg kan godt se. Der sker ikke så meget her. Jeg troede ellers, du ville kunne spise ham på langsiden, men... Ja. Men I holder sådan set kontakten til en stor flok foran, så der er ingen panik. Der er bare du får en fordel. Kommer lige to repeat out. Up to P24. Det var dejligt nemt. Ja, det har jeg ikke forudset den manøvre. Det var godt at komme forbi ham. Ja. Og ham, der var foran dig, han er under blå flag nu. Ja, ham skal du passe på, han vælter rundt på racen. Han kommer også op til en hvid Audi længere frem her. Han kører heller ikke særlig godt. En forkert linje. To foran mig. Ja, foran ja, der er to imellem. Tak, Barbara.
Den gule BMW, han er rigtig, rigtig hurtig på langsiden. Han mistede momentum deroppe, men han kunne ikke rigtig lige finde ud af, at han mistede det, så bare ligesom give sig, og så få det overstået. Jeg er ikke sikker på, at han vidste, at jeg var der. Nej, det er sgu da ikke sikkert. Men ham, Martin snakkede om, han ligger foran ham, du har foran dig nu. Og hvad er der med ham? Jamen, det er nu, at han ligger og kører nogle underlige linjer, og han har tabt to placeringer, siden Martin nævnte ham. Meget, meget langsom, og bremser meget langt ned og har underlige linjer. Det er modtaget. Hvor er det så tæt, mand! Han spandt lidt, da den hvide. Den er fint. Ja, det var egentlig fint, han gjorde det der. Hvis du kan komme op til ham på gule der inden langsiden, så er det rigtig fint, fordi den er mega hurtig om på langsiden. Han vil være et fint drop derom. Nu skal jeg lige domme først. Han er ret langsom i svingen, synes jeg. Du kan høre, når der ramte væggen. Du kan ikke se det. Det kan også være bag dig, Egil. Bag? Ja, det var det. Men det er fint, der er så hurtigt, der er luft bagved. Det er dejligt, der ikke er nogen, der ligger og puster mig i nærmen. Jamen, så kan du koncentrere dig om det, du har foran. Her kommer han nok til at kunne trække der efter det sving. Spænd lige rundt om hjørnet, for at jeg siger. Martin, i practice lige før, der lavede jeg en 8-4 i friluft. I seneste omgang en 8-19. Jeg elsker den her bane. Ja, det er ret svært i trafik. Og holder ind i højre side rundt her i 5-gear svinget der. Tak. I højre side. Ja, han hoppede ud. Super. Ja, så er vi oppe på 15. pladsen. Det er første gang, jeg har fri luft. Ja.
det har været fuldstændig vanvittigt indtil videre. Og så er vi ikke engang nået om i masterne nu. Endnu. Nej. Nej, vi har ikke engang kørt en halv time. Det var lidt siden, der var masterne ved start-finish. Okay. Og jeg tror nok, jeg lavede en 8-24 med Cadillac. Den er sådan rimelig hurtig rundt. Jamen, der er altså ingen Kia med på den her server. Eller på. Det gør ikke noget. Nå, det gør sådan set heller ikke noget. Nej, der er ikke nogen, det starter, sagde jeg ikke. Det forbavser mig faktisk lidt, hvor hurtigt den var rundt på banen. Yes, så kan jeg lige få drift af ham. Ja, og så er der lidt fri luft foran ham også, men der ligger lidt biler strøget ud foran ham. Han var 9'er, inden han gik i pit forrige omgang, og så kom han ud af pitten lige foran dig. Det lyder til at være et kort pitstop, så. Ja. Formentlig er det en eller anden rettelse. Han kørte ret aggressivt, da han kom ud allerede der. Great, up to P15. Jeg har i øvrigt ikke sat noget fuel på endnu, så det skal der gøres, men jeg vil tro, 118 liter er fint. Det gør jeg lige. Det er bare i orden. Er det ikke bare fuld tank? Ja, det ikke. Behøver vi ikke. Nej, jeg tror du, vi kan mærke forskel på de 2 liter? Ja. Okay. Den skal nærmere ned i 115, men det er fordi, jeg ikke lige er helt sikker. Last lap fuel. 14.16 liters used on last lap. Sidste omgang kørte jeg 14.1 liter. Ser du? 100 og... Og der er nogen, der stiller på det lige nu. Det er der ikke. Den er bare forsinket. Okay. Nå, vi kan se, hvordan det kommer til at passe, hvor mange liter du har tilbage. Yes, lige nok. Jeg har sat den på 117 nu. Perfekt. At fordi jeg ikke har kørt bilen særlig hårdt det første omgang, så er der masser af dæk tilbage. Jeg kan sagtens bremse ned i Aremberg, for eksempel. Ja, så det er super. Vi har en fast loop her. Okay. Nå, der står. Jamen, så længe bilen kører, som den gør her, så er der ingen grund til at bruge den i hvert fald. Nej, jeg tjekker den af. Ja, der er ingen grund til at bruge den nu. Det er bare bedre at gemme den, fordi det her, det er jo noget, der er manageable.
Og den kører jo okay hurtigt også. Ja, det er faktisk ikke noget. Du er lige på top 5. Spænd. Ud i venstre side. Han er spundet ud i venstre side. Ja, nu er han i højre. Yes. Jamen, det var super. Plads mere i. Så må det være P13, ja. Jeps, din arke. Og du henter lige så stille på de par stykker, du har foran her. Der var en, der var ved at smide den her nede i det krabbe. Der ligger også en på 7. pladsen, og ham henter vi i hvert fald også. Han overhaler en MX'erne. Åh, oh, så begynder det. Ja. Bagerste MX'er, den er i det der 5. gears sving, hvor du lige løfter lidt op ad vejen her. Ja. Han er i karusellen nu. Det var ellers ham, der havde kvalificeret sig etter, tror jeg, i deres klasse. Victor Pereira. Han skrædder af. Spade, han skal da ikke vende sig om der. Han har jo god luft eller der i, så... Ja, der var der god luft. Ja. Thank you.
De tiltrækker ham. Det er som magnet, altså. Ja, det er magneten fra. Han kørte lige, så kom forbi. Han kunne vente lige 2 sekunder mere. Ja, men nu er vi 12'er. Tak for det. Ja, man overvurderer farten i det sving. Ja. Ja, det gør man. Jeg er ikke så foran ham der. Der er en MX oppe i chikanen foran hende. Det var pænt af ham. Det kan man sige. Og jeg tror, du kommer til at trække fra ham her i den snoede del, fordi jeg tror, han kører low downforce. Så satte han i hvert fald tid til, så du fik lige luft til ham. Leitner foran dig, han kørte 8-10 stomgang. Birkier foran ham kørte også 8-10. Ja, og i forhold til sidste omgang var han 8-12 for mig, og jeg er pt. En halvanden sekund op på den tid. Yep. Så jeg burde godt umiddelbart kunne matche det. Yep. Og Mathias Magnusson længere frem, han kørte 8-19, faldt ned til 7. plads. Ja, okay. Yes. Men det gode er så lidt, at nu har du altså lige lidt luft 15 sekunder op. Det tager lidt tid at køre ind, men så kan du så komme forbi de her MX'er i forhånden ud. Ja, jeg mistede cirka 0,4 på den her lang side. I forhold til, når jeg ligger i kraft. Yes, yes. Ja. Og du har 3 fulde omgang igen. Altså, 2 fulde og pit. We have 55.7 liters left in tank. Det er fuldstændig absurd, at jeg har 55 liter tilbage, og så sku ind snart. Ja. Ah, nu er det jo så også stadigvæk et par solide omgange, der går lige lidt tid. Number 7, Gorky Baron is in front of us, Delta Best, minus 1.615. Last lap, fuel. 14.25 liters used on last lap. Average lap fuel. In the last 5 laps you used 11.41 liters, per lap. Jordan kommer 25
Sådan der. Folk til sidste omgang. Før karusellen var jeg 1,5 sekund foran. Nu er jeg 2,8. Okay. Du fik den også rent der. Den sad lige i skagene. Var det ikke længe, så er du oppe ved 2 MX5'er, der bryder en orange. 3,5 sekunder op. Men det var også her, hvor vi sidst havde crash foran os. Ja, nu kommer der mere pack af de der MX5'er. Hvorfor sort flag? Jeg har styr på det. Godt. Det var fordi vi skulle genveje. En, der kørte af. Der er en, der kørte af. Tre biler frem eller sådan noget inde på venstre side. Hold ja, jamen, prøv at høre. Når I siger det, så er jeg allerede forbi. Så ja, det er okay. Ja, der var så en til. Det var du nemlig ikke. Jeg følger ham, der kører Audi foran dig. Hej. Ej, men det var fordi, der var 2. Ah. Yes. Søde, jeg kunne noget længere frem på banen. Vil du ikke lige trække halvvejs ned for gardinen? Fedt. Ja, tak. Det er perfekt time, at du får de 2 MX-5'er, der ligger tæt her, lige ved på langsiden. Som om det stod skrevet i et eller andet manuskript. Han, du har hentet godt på Norbert Leitner på den her omgang. Ja, i hvert fald 3 sekunder. Ja. Lige nu er jeg så i plus 90, så, så det er jo plus minus 4 sekunder. Ja, det er med det. Men det går fra mig. Det kører stabilt, det er jo det vigtige. Og vi er kørende P10'er, det er jo absolut godkendt. Han kørte 8.16.7. Ja, min bliver cirka 8.14 eller andet. 8.16.7. Ja. Ej, hans var så 7.8.9, fordi det var 6.9. Så henter vi en tiendel næsten. Ja, det er også noget. Men det er jo klart ikke, fordi du ikke har haft draft her. Der var du jo i fri luft den her omgang. Det har du ikke været på de øvrige omgange. Foran der er Mike Popovski fra MM Racing. Han er lige kommet ud af pitten. Lap plads nummer 44. Dækkene begynder at blive lidt trætte. Altså, de begynder bare at blive understøttet af ikke usikre. Okay, det er godt at høre. Og vi har ikke noget read på dem, vel? Ikke umiddelbart, nej. Klostermans MX, så den har fået et ordentligt tryk.
også meget fint lige at kunne komme forbi to der. Absolut. Det var ikke noget, der kostede noget, det der. Hvor mange er de samlet op foran? To. Magnusson og Leitner, de hænger sammen. Ja. Og Magnusson er væsentlig. Og Tom Valenti, han falder bagud nu. Ja, han kommer hurtigt ned. Han lå de to kom forbi. Altså bagenden er også helt rigtigt. Så mangler du faktisk kun en MX-5'er i den her omgang, ikke? Det er den førende. Han ligger 4 sekunder foran dig. Så ryger han af til højre i anden venstresving. Valenti. 8 sekunder foran, og han er på igen. Han er simpelthen et accident, der bare venter på at ske. Valentini. Montaget. I hvert fald 3 gange. Okay, i bandet. Med det bremslæge før hoppet, så undgår han skade på bilen. Jeg har sgu aldrig fået skade på bilen der. Fuel left.
35.4 liters left in the fuel tank. Perfect. Exit brake. Nej, det gør han ikke. Han bør være for god til at lave sådan en bummer. Men vi ser, hvad der sker. Der er ingen tvivl om, vi kan ikke stikke af fra ham her. Nej, men jeg tror, han går i pit, når vi kommer op. Han har trukket sig igen. Den her side, den var lige ved at tage mig. Okay. Ja, men så er du kørende 9 nu. Og til gengæld, så er der 10 sekunder op til Mathias Magnusson. Ja, de bliver hættet i løbet af et par omgang. 12 til Leitner. Så du har kørt ind på ham også. Fuel left. Ja, Leitner kørte 8,7 liters left. Og Egil kørte 8,13,2. Så 1-1 hurtigere. Magnusson, han kørte 28. Det ser umiddelbart ud til, at vi kan køre to omgange nu. Kan det ikke, Martin, den hedder 2,2? Jo. Perfekt. Det kan være, du skal slå den ned på Indian Map 2, bare for at være sikker. Nej, altså der var 30 liter, der kørte over målstregen, så det er mere end rigeligt til to omgange. Ja, men så kan du gøre det næste gang. Altså, den taber ikke voldsomt meget motorydelse. Specielt ikke, når du kommer ned i de der små yderstykker. Ja, vi må lige kigge på sidste. Hvis vi når sådan til. Det gør vi da. Jeg ser det her som 31,3 tilbage nu. Ja, og bruger 14,2 liter på en gang. Men hvad er planen, Egil? Dobbeltstænder du den her, og så tager jeg et enkelt stænder, du lukker den af, eller hvordan? Jeg vil gerne tage et stænd her. Har du trænet? Ja, på den her bane her i Færsa. Ja. Jamen, det er også okay med mig. Ja, ja. Men jeg tænker, at jeg tager et stænd nu. Det er bare okay. Nej, det kan jeg nok ikke nok. No worries. Nej, det kommer til at gå lidt med spisning. Nå, 1,5 sekund op i forhold til sidste omgang. Ah, sidste omgang var også min off-track. Den er smuk at køre med sådan, ikke? Den er okay. Jeg tror bedre, at jeg kan lide Audi's indvendig. Jeg kan se op til Magnusson. Ja, han er også kun 8 sekunder foran. Ja, men Leitner har faktisk ikke trukket ret meget fra ham. Ham har du også hentet på. Det kunne godt være, at han har kørt sin dæk i smadret nu.
Længere frem, der bliver der også kæmpet om position 5. De kører 8.20 og 8.14 har de kørt sidste omgang. De første par stykker, de er stukket af. Ham der fører, han er 53 sekunder foran os. Det kan du ikke sådan lige umiddelbart komme til at køre ind. Han kører 8.08-tiden. Ja. Og 8.07-tiden som den bedste. Så der er rimelig god knald på deroppe. Men det der skade der, skal vi, hvor meget skal vi tage? Jamen, hvis ikke du kan mærke noget på den, så er spørgsmålet, om vi skal vente og se, hvordan, om ikke den tæller ned på noget af det her, som den nu gør op, når vi kommer ind, mens vi tanker og får dæk. Det er bare mange sekunder på glip af den omgang, hvis det holder ikke bare 5 sekunder tilbage på omgang i ren luft. Ja, men det ved vi heller ikke endnu selvfølgelig. Altså i fri luft kan jeg køre 8.08 uden problem. Jeg var nede i 8.04 jo. Ja, det er rigtigt. Så der har I sådan forskel på omgangen. Ja. Men spørgsmålet er jo ikke, om også vi får ret hurtigt får en hjelm på den her bil, når vi kommer ind. Det burde være en, der måde hurtigt at sætte på. Ja, re-repair, den er jo repareret på instant, ikke? Jo, ja, men så har vi selv ikke en option, hvis vi crasher senere. Det er med på. Så det gengæld, så har det du et langt løb foran dig, hvor du mister 4 sekunder på omgangen. Men vi skal vælge fast repair, inden vi kommer ind. Hvis vi gør det. Ja. Ja, ja. Men det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvordan I har det med at holde fri af væggene. Fordi hvis I kan det, så kan vi godt bruge fast repair nu. Ellers så skal vi gemme dem til en hårdere tid. Ja, vi kan jo nok først svare på det, når vi er færdige. Tre sekunder op. På en 14-tid, så det er 3.11. Disconnector. Alt vel med forbindelse? Ja. Ja. Godt. Godt køre en omgang mere, ikke? Jo. Yes. Men nu gav han dig plads. Han kom heldigvis først ud på banen efter dig. Ja. Du har en lille bil i tanken, så det burde være alt rigtigt. Hvilken bil kører F-kanin? Audi, hvis jeg husker. Ja, det er det. Hun kan køre en omgang mindre. Ja. Sæt, man tjøber, han var lige ved at køre af her. Tid. Det er ganske udmærket. Det er faktisk kun top 3, der kører hurtigere end dig på den seneste omgang. Men så mister jeg cirka 5 sekunder på omgang, på grund af det her. Ja.
Men det vi så også skal huske, Egil, det er, at du er sidst på stentet. De tider, du kørte før, det var jo først i stentet, hvor du havde friskere væk. Men mere fuel. Det er også rigtigt. Men det vi har set tidligere, det var, at du har svært ved at holde tiderne hele vejen igennem stentet.